Og så var det større fællesskab, hvor Line, din søsters. Ja, ikke? Det er rigtigt. Det var så grunden til, at vi ligesom besluttede at han skulle døbes. Hun kom med nok det afgørende argument, at det kan godt være, at der ikke er mange, der bruger kirken til hverdag. Men de, der bruger den, har behov for den. Og det er et fællesskab, hun i hvert fald gerne ville bidrage til. Men da hun sagde det, så kunne jeg godt se, at det er et fællesskab, selvom jeg ikke har behov for det selv, i hvert fald ikke lige nu, jeg ved ikke, hvad jeg ser fremover, så var det noget, jeg gerne ville bidrage til. Og det vil vi gerne lære ham. At det er også en værdi, vi vil gerne have han bære med videre. Så på den måde har kristendommen eller religionen en stor indflydelse på os i dag, altså kirken i dag. Ikke? På at det er sådan nogle ting, man gør. Det er nogle faste holdepunkter. Det er sådan nogle små milepæle, man automatisk sætter. Og det er det, jeg mener med at være kulturkristen. Hvis man ikke reflekterer så meget over en dåb, så gør man det bare, fordi det gør alle andre. Egentlig føler jeg mig ikke mere forbundet med kristne, men jeg føler mig mere forbundet med mennesker generelt. Og at ens barn, som man så tager med, også er forbundet med andre mennesker, som man ikke kender. For det behøver ikke at være nogen, man kender, men bare sådan en eller anden forbindelse. Når man er til barnedåb, og præsten siger, at når du er døbt, bliver du en del af Guds børn, så ligesom føler, at man hører med, og man ligesom er rigtig, altså ikke fordi man ikke er rigtig, hvis ikke man er døbt, og jeg tror ikke, at det kommer til at gøre, at jeg lige pludselig bliver mega ultrakristen, men jeg tror bare, at det får mig til ligesom at føle, at det er rigtigt, hvis du forstår, altså at det ligesom er den rigtige måde. Altså, ja.